Tivolis resultat for 2019 er det bedste nogensinde. Tivoli er konsolideret som helårsvirksomhed, og gæstetilfredsheden er i top. Nu tager vi på en lille rejse gennem året i Tivoli. Alt begynder og ender med Tivolihaven og dens evne til at tiltrække gæster. Derfor må Tivoli selvfølgelig udvikle sig i takt med at smag og behov ændrer sig. 2019 var et år, hvor Tivoli investerede stort i forlystelser. Som første nyhed blev kamelen skiftet ud med en ny og længere bane og nye vogne i nyt design. Jeg synes, det var lidt sjovere end karavanen, fordi den er sådan lidt større, og den har lidt mere fart på. Fata Morgana fik tilføjet en vippefunktion i sæderne for at gøre turen endnu vildere. Wow! Og senere på sommeren blev Tivolis nye antennefri radiobiler præsenteret. Under Halloween i Tivoli kunne gæsterne besøge spøgelseshuset Hospitalet, der fik både stor opmærksomhed og meget ros. Årets største og mest ventede nyhed var Mælkevejen. Forgængeren Odin-Expressen var en af Tivolis mest populære forlystelser, så der var store forventninger til Mælkevejen, der åbnede til jul i Tivoli. Tivolihaven havde åbent i 270 dage i 2019. Selvom det danske vejr tangerede alle tiders nedbørsrekord på 905 mm, var Tivolis gæster loyale og støttede op om de mange tilbud. I 2019 var gæsterne blandt andet betaget af de skulpturer, udskæringskunstneren Malik Mabe skabte. Kunstneren lavede imponerende værker ud af de flere 100 kilo tunge græskar, som deltog i årets DM i kæmpe græskar. Også det 12 meter høje Swarovski-juletræ foran NEMP vagte beundring. Det var pyntet med tusindvis af krystaller til en samlet værdi af 1 million kroner. I can stay here all day long and stare it, to be honest. Huset NEMP med hotel, restauranter og eventforretning fortsatte sin succes. Sidst på året kom det på det internationale rejsemagasin Condé Nast Travelers Gold List for 2020. NEMP tilbyder flere og flere arrangementer, som gæsterne tager særdeles godt imod. Gemysesmette Dalgaard udgav forsommeren en kogebog med opskrifter på nyskabende grøntsagsretter. Senere på sommeren var hun og Gemyseteamet inviteret til madfestival i Epcot Center i Florida. NEMP Events selskabsforretning er vokset i årets løb, og der er rift om lokalerne. Tivoli er for alvor ved at slå sin navn fast som en virksomhed, der har fokus på bæredygtighed og miljøhensyn. Københavns Kommune stillede i 2019 skarpt på genanvendelse af engangsbager i plast til festivaler og udendørsarrangementer. Og de refererede til Tivolis genbrugsbagerordning, som har eksisteret siden 1998. I september blev der for første gang afholdt økologiske dage i Tivoli i samarbejde med Landbrug og Fødevare. Fødevarestyrelsen overrakte samtidig 10 diplomer for det økologiske spisemærke til Tivoli. Sidst på året ansatte Tivoli en dedikeret bæredygtighedsspecialist. Hun er nu i fuld gang med at lægge en ny bæredygtighedsstrategi for haven. Fra 2019 kan man handle online i Little Tivoli, og antallet af egenproducerede varenumre vokser. I Smøgen genopstod en klassisk Tivoli-aktivitet, da musiker og tegner Jørgen Klubin slog sig ned som silhouetklipper. Klubin fungerer desuden som kreativ konsulent og inspirator for Tivolis designere og arkitekter. Tivoli indgik i efteråret 2019 en aftale med Region Hovedstaden. Aftalen går ud på, at alle børn mellem 5 og 13 år, der har været indlagt mindst en nat på et af regionens hospitaler, får byttet hospitalsbåndet ud med et turpas. Tivolis nyeste sæson, Vinter i Tivoli, er stadig under udvikling og havde 3 helt nye aktiviteter i 2019. Bring the Spring var en virtual reality-oplevelse. Udstillingen PH i Tivoli havde fokus på den indflydelse, Poul Henningsen har haft på Tivoli. Og Rasmus Klump og den sure snemand var en nyskrevet forestilling i Glassalen. Vinter i Tivoli var igen en del af Copenhagen Light Festival. Flere spændende lysinstallationer skabte oplevelser i den mørke februaraften. Verdens ældste ungdomsgarde, Tivoli Garden, fyldte 175 år i 2019 og åbnede samtidig en ny musikskole. Tivoli Musikskole er en pendant til Tivoli Balletskole. Jubilæet blev fejret med nytårskur, garderdag og stor jubilæumsparade fra Rosenborg Kaserne til Tivoli med deltagelse af den kongelige livgarde og ca. 100 veteraner fra Tivoli Garden. Der er jo nogen, jeg ikke har set i måske 40 år.
Årets mest ambitiøse teatersatsning var balletten Snedronningen i Tivolis koncertsal, med dronning Margrethe som scenograf, Åland som komponist og Yuri Posokov som koreograf, bevægede Tivoli Balletteaters dansere sig ud i H.C. Andersens fortælling. Åland tonede frem som Snedronningen, der kastede sit kolde blik på os alle sammen. Ja, det var et travlt år. De 24 fredagsrockkoncerter havde til sammen 450.000 gæster. Rasmus Klump spillede mere end 800 forestillinger. Der var fyraftensjazz på Pantomime-teatret. I salene var der udsolgt gæstespil af Alvin Ailey American Dance Theater. Og premiere på Tivolis forestilling Divaer i glas om de mange internationale kvindelige stjerner, der har optrådt i Tivoli gennem tiden. Sommerklassisk bestod i 2019 af 67 koncerter, heraf 30 betalingskoncerter. Der var musik for børn, underholdende koncerter med kendte værter som Brødrene Price og Pernille Rosendahl og en række traditionelle klassiske koncerter. Der venter Tivoli en spændende fremtid. I sommeren 2019 blev 2 projekter præsenteret, der på hver sin måde bringer Tivoli mere ud i det nærmeste nabolag. Tivoli H.C. Andersen Hotel er udviklet af Tivoli og tegnestuen Bæk, og det består af en renovering af H.C. Andersen Slottet og en ny bygning, et eventyrtårn. Det andet projekt er visionen om en bypark på Vesterbro Passage. Der er positive tilbagemeldinger fra de virksomheder og organisationer, som er kommende naboer til byparken. Allerede i 2020 er Tivoli flyttet ind med Creme by Nemp, et nyt cafékoncept i Dansk Industri, der udgør Passagens ene side. Vi må konstatere, at Georg Carstensens ord stadig gælder. Tivoli bliver aldrig færdigt.